Jeg vil selvfølgelig rigtig gerne lige fortælle jer lidt om den her smukke Sissel Edelbo X Molly & Me kjole. Den er one size. Nogle af de andre skønne husmodeller her fra Molly & My, som der er en anden størrelse end mig, Emme, som der er størrelse large, extra large, hopper også i den her kjole, og hun har også hoppet i samme model, bare i andre farver, og den ser pragtfuld ud på hende. Så bare hop i den. Der er knapper ned til cirka navlen, så er der et par gode lommer. Det er jo bare en dejlig kjole at være i. Der er jo masser af luft og rumlighed, og så har den jo de her fine hjertemønstre på sig også. Lange ærmer, sådan lige et lille kantbånd på. Ja, bare mega sød. Har ligesom sådan en lille indskæring her, så den lige får sådan et fint fald her fortil. Jeg er 1,64 høj. Hej.